Hej, jeg hedder Laura, og jeg kommer fra Ungdomsudvalget i Skanderborg Håndbold. Og jeg synes, det er fuldstændig fantastisk, at vi har lavet nogle støttepakker, der både dækker liga og ungdom, fordi vi er jo det hele her i Skanderborg Håndbold. Jeg er medlem af Ungdomsudvalget, fordi jeg rigtig gerne vil være med til at lave nogle fede oplevelser for vores børn og unge. Vi har en kæmpestor ungdomsafdeling, og det vil vi jo rigtig gerne blive ved med. Og nogle af de ting, vi arbejder med i Skanderborg Håndbold, det er selvfølgelig at give nogle gode træningstilbud. Det er, at vi har noget ordentligt udstyr. Det er, at vi kan lave nogle fede sociale aktiviteter. Og så har vi startet Team Ung Træner op, hvor vi faktisk har 30 unge trænere, som er trænere for endnu yngre spillere i klubben, og dem vil vi jo rigtig gerne give nogle gode uddannelsesmuligheder igen i næste sæson. Så jeg håber rigtig meget, at du er med til at hjælpe ungdomsarbejdet i Skanderborg Håndbold også, og det gør du ved at købe en af støttepakkerne. Tak for det!